Hvad er det, du har taget? Hvorfor? Jeg ved, hvad skal vi hjem? Han skulle bare nakke et eller andet, tror jeg. Jeg synes, det er Goddag, klokken er nu 7 om morgenen, og Thomas har lige været inde på et eller andet lortehypotek, så kunne tank og nakke tamponer. Han troede, det var servietter, han skulle bare nakke et eller andet. Og nu har Thomas simpelthen fået en tampon i ørerne og i næsen. Og vi er i Sverige, og vi ved fandme ikke, hvor fanden vi skal hen. Vi leder efter en strand lige nu. Man kan ryge en tampon. Prøv at ryge den. Seriøst? Tror du ikke, det går? Og nu vil Thomas Bernholm ryge en tampon. Så springer han bare i luften. Og så kommer der bare blod ud over det hele. Så er de brugt alt. Så det får gang i tamponen. Du har tampon i munden. Det sidder vi halv 8 på et eller andet fucking smart i Sverige. Det er ret tæt. Så i gas. Helt sikkert. Riv dem! Jeg elsker dig! Vi har købt ostburgeren. Ost, og de stinker af pik. Red Bull. Ja, man. Jeg kan prøve at dreje igennem på det. Jeg kunne lige se det. Vi er lidt overtrækket. Jeg prøver at fange den.